Så, jamen vi står herude foran Teater Få. 302, det lille intimteater, som jeg personligt er rigtig, rigtig begejstret over for. Og vi har været inde og se premieren på et lille one-woman-show, der hedder You, Me and the Distance Between Us, der handler om flygtningekrisen. Mm-hmm. Og det spillede for første gang i dag, og det spiller sidste gang tirsdag i morgen den 16. Så umiddelbart vil jeg sige, tag ind og se det. Det er meget interessant. Ja. En meget interessant monolog, som den her skuespillerinde Ellen, meget ung pige, laver igennem 45 minutter sådan cirka, der handler om hendes egne oplevelser med at have arbejdet som frivillig på forskellige baser, flygtningebaser, lejre rundt omkring i verden. Ja. Et meget, meget interessant stykke. Hun er meget, meget nærværende. Hun er alene på scenen, One Woman Show, og spiller forskellige roller. Så det kræver også lidt, at publikum bruger deres fantasi, hvilket hun også beder os om undervejs. Meget, meget charmerende. Jeg er helt vild med hendes klang i stemmen. Hun udtaler også ordene på en meget sådan, fascinerende måde. Man er meget opslugt af hendes monolog, hendes skuespil. Og så synger hun, og meget, meget smukt og meget rørende. Så det handler jo om den her flygtningesituation, hvor hun er nede på Lesbos i en længere periode og hjælpe flygtninge dernede. Den tager en masse problematikker op, som man måske ikke rigtig ved eksisterer. Måske ved man godt lidt om, hvordan det foregår dernede, men der er nogle ting, man ikke rigtig tænker over. Og så synes jeg, sådan noget af det allervigtigste er måske også, at vi får en dialog i gang. Uanset hvad man så end må mene om den her flygtningssituation, at den ikke bliver så anspændt og skænger, som den er i øjeblikket i den offentlige debat. At man måske sætter sig lidt ind i, hvordan verden hænger sammen. Og så også det her med, hun kommer også ind på, vi kommer fra en meget privilegeret del af verden, men det kan jo vende. Altså, der er også mange af de her flygtninge, som er fuldstændig ligesom dig og mig. Mm. Det var faktisk det mest interessante, synes jeg næsten. Men det har man jo egentlig også prøvet at sætte lidt fokus på, at vi er så måske ikke så forskellige, som vi tror, men det kan så godt ske for os. Og det gør jo, at lige så snart at situationen bliver noget, vi kan genkende, så gør det også, det bliver nemmere at sætte os ind i andre folks liv. Det ligner os. Lige præcis. Jeg lagde også mærke til undervejs, nu siger du den måde, hun udtalte ord på osv. Hun har meget humor. Hun er en sindssygt dygtig skuespiller allerede. Hun er ikke særlig gammel. Hun er i starten af 20'erne. Hun minder mig lidt om sådan, den engelske Lena Dunham. Ja. Et eller andet sted. Hun har virkelig en stærk stemme, og hun skal nok, hvis hun har lyst til det, tror jeg, få meget at sige. Helt klart. Hun er også meget på hjerte. Det kan man virkelig mærke. Det er en stærk kvinde, der står derinde. Ja, og det var første gang, jeg var på det her teater. Ja. Jeg er ret vild med, at man ligesom, vi sidder dernede, vi står faktisk ude foran teateret nu, bag ved kameraet her. Så sidder man jo dernede i foyeren, og i baren kan man kalde det, det er bare et stort rum. I kælderlokale, og så er der en, der kommer og siger, velkommen til. Nu skal I følge med mig, så skal vi ovenpå, og så skal I ind og sidde i teateret her. Og så er det et meget lille lokale, som meget hurtigt bliver varmt, så der ligger små vifter på sædet. Det er noget nyt, det har faktisk ikke prøvet før, og det er et virkelig godt tiltag, lad mig sige det sådan. Det er virkelig godt, og det er meget, også, det er meget hyggeligt også. Sådan har jeg ikke prøvet at være i teater før. Jeg kan også godt lide, at det egentlig er et meget kort stykke, så vil sige, hvis man lige har en hurtig aften, har du lige 45 minutter i aften, hvis du ser det tirsdag den 16. Ja, så skynd dig lige ind på teateret. Altså, det er lige så hurtigt som at tage en duomrulle. And on that note, hvis du kan nå det, så tag ind og se You, Me and the Distance Between Us på Teater 4. 302. Virkelig skønt. Jeg har nærmest lyst til at græde nu med det på en rigtig god måde. Ja. Det er godt at blive rørt nogle gange og blive rusket lidt. Og det er det, som jeg synes, at det her teater kan, og det kommer også meget tæt på. Netop på grund af det lille rum og de stykker, som de vælger at tage ind eller selv sætte op. Ja, jeg er faktisk også lidt til at grine. Jamen, hun var også god. Altså, man har meget mange følelser et eller andet sted, ikke? Man er virkelig sådan... Ja. Præcis.